er der en særlig rutine for dig, når det er dig, der har lukkevagt? Vi stopper musikken et øjeblik og påkalder sig som gæsterne opmærksomhed og siger tusind tak for i aften. Og siger nu, det vil være tid til, at man skal finde vej mod barn for sidste gang i aften, for nu lukker om føje øjeblikket hanerne. Så få fyldt op, inden den toge aften går på held. Og så skænker vi selvfølgelig en 10 minutters tid i kvarter, hvor stemningen nu er for lidt efter det. Ja. Og når vi kan se, at folk har ved at drikke den sidste omgang ud, og glassene ved at være tomme, og vi skal have slukket lyset og tørret op og talt op, og han er sagt faniseret, jamen så er det altid det sidste nummer, vi altid spiller, og det er en gammel tradition her på stedet, at det sidste nummer, man får hver eneste aften, det er John Mogensen med Sidder på et værtshus. Sidder på et værtshus nær ved Gamle Strand, som vi jo rent faktisk gør. Og det er ligesom den passende historie, man bliver sendt afsted med. Nogle gange så sker det jo, fordi vi i dag ikke spiller fra CD'er eller kassettebånd længere, men bare fra en spilleliste. Så hænder det, at sangen sådan ved et uheld bliver sat på tidligere på aftenen, eller så gør på eftermiddagen. Og nogle af de gæster, som har været her i mange år, rejser sig nærmest mekanisk op, når sangen kommer. Nu er det ved at være tid til at komme hjem. Også selvom man så konsulterer sit armbåndsur og ser klokken 16:15. Og siger, at det er faktisk endnu 12 timer til lukketid.